Godmorgen, Katarina. Godmorgen. Hvordan gik det natten bag? Ej, det var dårligt. Hvorfor? Ej, masse opgaver. Var du alene? Hvem var du med? Næsten. Med passerne. Okay. Var ikke samarbejde? Ja. Jeg vil sige noget. Ja, selvfølgelig. Ja, fordi jeg kommer vil hjælpe hun siger. Undskyld, Wasana. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Fordi hun siger, Jeg forstår ikke. nej, så jeg kan ikke komme med hende. Hun siger, Undskyld. Kan du udtale lidt bedre? Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. fordi hun giver ikke mig, tager jeg med, så jeg forstår ikke, hvad hun siger. Må jeg spørge nu? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Thailand, Okay. Hvor langt du bor her? 14 år. Wow, 14 år. Det var ikke så godt. Okay. Har du været på sportsskole? Jo, jeg er ved i sportsskolen. Er du færdig på sportsskole? Jo, jeg er færdig i sportsskolen. Ja, Hvorfor kommer du her? fordi jeg vil gerne komme på arbejde i Danmark. Ja, men du må lidt bedre tale, hvis du... Okay, så prøver jeg. Ej, kan du hente kaffe til os? Okay, så Tak. gør jeg. Hvad siger hun? Forstår du? Nej, det forstår jeg ikke. Jeg forstår dig, du er alene. Ja, Her, du laver det. Jeg vil ikke arbejde med Det irriterer mig. Ja. Okay, Tak. Karoline kan nu vise ham, hvordan man skal arbejde. Ja, men jeg siger en ting, Wasana. Det er vigtigt, at du kommunikerer. Vi kan ikke forstå dig, ja? okay, hvordan, Du har været på sportsskole, men det er meget svært at forstå hvordan så dig. jeg gør? Du skal spørge og snakke langsomt, ja? Nå. Men det er jeg ikke, du skal. Fordi kollegaer, Jeg forstår ikke, hvordan du fik arbejde her. ligesom kollegaer kan ikke lide mig, derfor jeg ikke Nej, det er ikke så sandt. meget. Vi kan godt lide dig, men det er meget svært at arbejde med dig, hvis jeg ser dig, og du forstår ikke. Ja. Okay. Det er det samme Og med så beboerne. jeg har hørt i går en beboer, som sagde til mig, at hun kan ikke forstå Jeg tror, dig. hvad du siger. Nå, Ja, okay. Fordi du snakker, hun kan ikke forstå det Det er ikke så udtale. godt. Så hvordan jeg gør det? Du skal gå tilbage til sprogskole, tror jeg. Eller til musik. Nå. Ja. Eller på virus. Ja. Vil nogen hjælpe mig? Nej, jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg skal lige Du skal hjælpe dig selv. Jeg har ikke til at hjælpe Kan du dig. hjælpe? Jeg skal lige kigge på fru Jensen. Okay. Vil du med? Hvad siger du? Ja, jeg vil Nej, jeg med. vil ikke hende. Okay. Nå. Det passer ikke. Ja, det passer ikke. Arbejde her. Nå.